Foran jer, der ser I et lækkert skrivebord. Der står ikke ret meget på den. Der er lige en bærbar. Der er lige nogle kuglepindesånd, og så er der en mus, der hører til den bærbar. Men som I kan se, der er virkelig ingenting på den. Og jeg er egentlig interesseret i at høre, hvor meget spildplads jeg egentlig har på det skrivebord. Og for at finde ud af, hvor meget spildplads jeg har, der skal I for det første lige vide, at den klapper lige sammen. Vi har selve skrivebordet, den er herfra og lige herhen til, der er 150 cm. Og så har vi dybden på skrivebordet, det herfra og så lige herhen. Dybden den er på 60 cm. Og så har vi den lille bærbar her. Herfra og herhen til, der er den 40 cm. Og lige herfra og så herned til, altså dybden på den, der er den 30 cm. Så ud fra de mål, I nu har, der skal I finde ud af, hvor meget skrivebordet er egentlig bare spildplads. Og nu skal I lige se bort fra den mus der, og så det herovre. Og selve det her underlag. Så find ud af, hvad er arealet på hele bordet, hvor meget fylder bærbaren, og så finder I ud af, hvor meget plads jeg ikke bruger på noget som helst overhovedet.